synes, den er forholdsvis passende, men jeg synes, at det også at lidt sådan, at der skal både være mulighed for, at man i særtilfælde kan træffe nogle afgørelser, der afviger lidt for den aldersgrænse. Jeg synes, den er helt fin, som den er. Den er for lav. Man skal være 18 år. Jeg tror, at de søger et fællesskab, og nogle gange så er det svært at finde det gode fællesskab, og nogle gange så ender man ud med kriminalitet. Jeg tror, det hænger sammen med modenhed også, og man tænker meget kortsigtet. Der er de sociale medier været med til at skabe det der et billede af, at man skal være ung og stenrig og have fashion designer brand, så det kan også være pres på de unge, tænker jeg, om at der ikke rigtig har de økonomiske ressourcer til det. Deres forældre ikke er advokater og direktører eller og så må de jo skaffe de penge der, hvor de kan. Det kan også godt have en indflydelse. Man kunne jo lave de her fritidsklubber, og man kunne lave alle mulige organisationer for unge, så de kunne dyrke sport, specielt folk, der allerede er lidt ude der, hvor de ikke rigtig helt kan bunden. Der kunne man lave nogle fælles sportsklubber for dem, eller fritidshjem, eller sådan noget, hvor de kunne være sammen med anstændige voksne, og hvor de faktisk kunne være et sted sådan ude for skolen, at de ikke kan rende rundt på gaden og lave alt muligt lort. Altså først og fremmest skal regeringen vel gøre noget, afsætte nogle penge til nogle mennesker, som er gode til at arbejde med de unge mennesker. Få dem integreret i samfundet på en god måde, så de også føler, at de kan gøre en forskel. Det kunne jo være på grund af deres baggrund, familiære baggrund med forældre, der måske ikke vil have sovet. Igen, jeg tror, det er det der med, at man gerne vil ind i et fællesskab. Det kan det sagtens være. Men ikke nødvendigvis, altså, men jeg tror bare, det er der, man har mest fokus på. At det er dem. Ja, bestemt, det tror jeg. Det tror jeg, og det ser man tit programmer om, sådan noget, hvor folk selv siger, at deres forældre har været alkoholikere eller misbrugere eller noget. Derfor burde man som forældre også tage sig godt og grundigt sammen, når man har børn, der er i sådan en ung alder, og ser op til ubevidst, men ser sine forældre som rollemodel. Og så bruger man også det til at retfærdiggøre de handlinger, man laver, tror jeg. Jeg synes, det er for tidligt. Jeg synes, de har behov for noget hjælp. Ej, altså, det er jo meget ungt som 15-16-årig. Jeg kender selv en, som var i Vesterfængsel som 16-17-årig. Det var meget tidligt. Der havde det nok en anden straf nok været mere passende. Ja, jeg synes som 15-årig har man faktisk, når man er gammel nok til at kunne tage ansvar for det, man gør. Tyveri, indbrud, kan jeg forestille mig. Butikstyveri kunne jeg forestille mig lidt hærværk på f.eks. skoler. Det er vel nok mest drenge, der laver nogle drengestreger. Jeg tror, det er drenge. Jeg tror, det er ved at være lige. Jeg tror, det er flest drenge, men jeg tror, at pigerne er ved at komme ind over. Det er det en tredjedel piger og 2/3 drenge. Ja, men fordi man har lidt ekstra adrenalinkick som dreng, og man tør lidt mere bevæge sig ud på den forkerte side af loven, så tror jeg bare, at det er bare en norm. Men jeg tror også selvfølgelig, at der er mange piger, der er sådan, gerne vil vise, at de er ligeglade, og de tør, og de må. Man har det der med, at jo mere man må, jo sejere er man. Men jeg tror bare, at folk vil hele tiden prøve grænser af. Det er ikke længere sådan samme som dengang jeg var teenager.